storm on men. De iskolde fjeld er mit sande hjem. Jeg kan tale. Jeg kan jonglere. Nej, det kan jeg ikke. Er der nogen her, der savner en snemand? Der blev jeg lidt for selvsikker. Velkommen til Ødemark, Øyvind. Hallo? Gækket mandebjørn. Hvad har du brug for? At vide, hvem jeg er. Jeg synes godt, jeg kunne ligne en Fernando. Eller en Torkild. Det er jeg nu ikke så sikker på. Ja! Nu skal jeg ud og finde mit navn. Hold jer i nærheden, så er vi samlet igen. I jeg har lidt en identitetskrise. Tror jeg nok.